lige skal forklare, hvad propan. Jeg tror ikke, man må køre med det. Så ja, stay tuned. Det kommer på et tidspunkt. Hvor er det godt set, ja. Hvor? Ja, det var så fedt, det sådan. Hop ind på BF Lifestyle Shoppen og tjek al vores fede merchandise ud. Dit køb gør en forskel og er med til, at vi kan lave meget mere fed content her på kanalen. Yo guys, og velkommen tilbage til endnu et afsnit her på BF Lifestyle. Vi har Chris med i dag og hans BF-bil. Yes. Hvad så? Hvordan er det at køre rundt i den? Jeg får opmærksomhed. Stadigvæk. Ja, det er fedt. Fra den ene BF-bil over til den anden BF-bil. Familie-BF-bilen. Vi skal nemlig en tur på... vi skal på en lille tur nu. Vi skal over og have hentet Lamborghini Aventadoren. Vi skal have Lamborghinien hjem, og vi har haft nogle problemer med Aventadoren her på det sidste. Og som jeg har kunne forstå, så er der en del, der mener, at det er et dødt batteri. Der er også et batteri der, men det er ikke lige det batteri, vi snakker om. Det er altså det her batteri her. Og det er altså et nyt batteri til Lamborghinien. Jeg tror dog ikke, at batteriet på Aventadoren den er færdig. Fordi den har de her... lige pludselig kan den bare ikke starte. Og det er jo så der er nogen, der mener, at den er løbet tør for strøm. Men det er den altså ikke, fordi at... Så kan du så vente 10 minutter, nogle gange 5 minutter, nogle gange en halv time, og så kan den altså godt tænde. Og så er der nogle gange, hvor den sådan kan tænde 5 gange lige i streg, fordi den går ud. Og hvis det var et dødt batteri, så ville den jo ikke kunne tænde efter noget tid. Fordi den står jo altså ikke og lader strøm bare at stå. Så jeg tror altså, det er en løs forbindelse eller en dårlig stille forbindelse, som er på bilen. Men vi bliver nødt til at udelukke. Og for at komme videre i den her fejlsøgning på bilen, jamen så har jeg købt et nyt batteri. Og så skal den bare på nu, og så må vi se ad, om det løser problemet. Så Chris og jeg, vi kører over til Lamborghini nu. Få skiftet batteriet og hiver bilen med hjem. Og så har vi en del andre ting, vi også skal i dag. Ja. Yeah. Ja, det bliver ret nice. Der er liv i Lamborghinien, og vi har et nyt batteri til den. Vi hiver... Lamborghinien med hjem, og så får vi skiftet batteriet derhjemme, så vi lige kan finde ud af, om det altså er de her fejl her. Kommer det, fordi at batteristanden er lav? Det tror jeg ikke. Vi har stadig en gearkassefejl. Den melder her. Vi har stadig motorlampe, der lyser. Jeg tror så, det er på grund af udstødningen. Den har lyst før, men vi har stadig den der, og det er altså en gearkassefejl, som er kommet. Så ja, det bliver spændende at se, men jeg har simpelthen ikke, vi har 3 uger tilbage, før den her bil, den skal i vinterhi, så jeg har simpelthen ikke tid til, at den bare holder stille og ikke kommer nogen steder. Så den skal altså laves, så vi kan have de sidste 3 uger og komme ud og lave noget. Den her bil her, den er jeg afhængig af, for jeg kan tjene penge, så... Og så skal Viberen, den skal også snart hjem og laves. Og vi er hjemme igen med Lamborghinien. Woohoo! Skal vi se, om Lærke hun forstår det her? Kæft, du larmer, mand. Sådan er det at køre en Aventador, Chris. Jeg kan jo slet ikke høre, om man selv tænker. Og vi har altså det her problem med, at den nogle gange hopper ud af gear, og nogle gange så kan den ikke tænde. Og vi har haft nogen, der siger, at det her det er et dødt batteri. Men det giver rigtig mening, det er et dødt batteri. Ja, fordi vi har altså nogle gange, så kan bilen godt tænde, andre gange så kan den ikke tænde. Og hvis det altså var et dødt batteri, så ville bilen jo altså ikke kunne tænde. Bare at stå stille. Altså, der er et eller andet her, som ikke helt fungerer. Og jeg mistænker et stel. Og hvad tænker du, Chris? Jeg tænker også, det er hele stelbunken der i motorrummet, der ikke er blevet spændt eller et eller andet. Der må være et eller andet der. Men til gengæld så har vi fået et sprit nyt batteri hjem. Bare for at kan udelukke, at det altså er den. Men der er lige lidt at fejlsøge på her nu. Og der er nogle ting her, som... omkring Lamborghinien, som altså ikke kommer ud her på kanalen. Så det kan godt være, der sker nogle ting, hvor folk de tænker, hvad sker der her, eller hvorfor gør I det, eller whatever. Det er bare nogle ting, som jeg egentlig ikke ønsker at dele på de sociale medier. Så Lamborghinien er altså kommet hjem igen, og vi skal have fundet de her fejl her. Jeg er rigtig afhængig af den bil her, og især den sidste stykke tid, inden at bilen kommer i vinterhi. Nå, men nok om det. Videre til næste projekt i dag. Det næste, vi skal i dag, det er nemlig, vi skal ud og hente carbonunderlæben til Lamborghinien. Men jeg er altså ikke helt sikker på, at den carbon underlæb, den skal på. Chris stemmer for, at den skal på. Og jeg er altså stadig i tvivl. Og jeg går stadig og overvejer lidt, om vi skal pille folien af bilen, så den altså bare står med den her originale grå lak. Og jeg er sådan lidt i tvivl, om den underlæb, den skal på eller ej. Men
Det finder vi ud af. Vi skal i hvert fald ud og hente nu. Smid en kommentar om, hvad du synes, skal underlæben på, eller skal den forblive af? Typisk. Nå, vi prøver den anden dør. Nå, ja, det gør det. Brian, han har jo fået Lamboen hjem igen, og han bliver ved med at kalde det en pige, en hund, en hende. Han omtaler det som et hundkøn, og derfor der har jeg købt noget for at... Jeg kommer til at hedde mig. Jeg har købt noget for at gøre hende lidt smukkere. Jeg elsker jo at gå med mine bipper, så derfor der tænkte jeg, at... Den kære kvinde, der står ude i garagen, hun også skal have vipper på. Jeg tror, han er hjemme om en halv time, så jeg har det en lille smule travlt. Perfekt. Og så er det hjemme af. Nå, lad os åbne. Ej, hvor er de grimme. Hvad sker der, det er grimt, mand? Jeg ved ikke, hvad jeg har gjort. Altså, ej, ved du hvad? Det er faktisk... Den ser faktisk lidt cute ud. Åh, ja. Ej, jeg tror ikke, man må køre med det. Det falder jo af. Jeg har jo heller ikke sat det ordentligt fast. Brian, han er ude med Chris lige nu. Og jeg tænker, Chris, han skal heller ikke snides. Du skal ikke snides, Chris. Jeg ved også, du ser med. Det er jo samme folie som Lamboen, faktisk. Nu skal vi sidde her, ikke? Jeg ved, om de opdager det egentlig. Jeg ved simpelthen ikke, hvad det ligner. Åh, gud. Hvad så? Hvad er der sket? Ja, ser det fedt ud? Jeg ser en spoiler på bare lidt større format, men... Nå, Chris, han kunne så godt lide det. Prøv at gå ud i garagen. Chris har fået en overraskelse, du har fået en overraskelse. Du siger altid, det er en pige, jo. Så jeg tænkte, hun skulle ligne mig. Ej, det har du bare ikke gjort. Hvad er det for noget? Ej, skat. Hvad er den fin? Jeg ved ikke, hvad bien ligner efter Lærke. Hun har sat det lort her på. Undskyld med sprog, men det er sgu ikke særlig pænt. Ej, nej. Jeg synes, underlæben her, den tager lidt af... De der kantede former på fronten. Ja, det er rigtigt nok, altså. Sådan. Uden underlæben går den meget langt ind her, ikke? Ja, den der får de her kantede, aggressive former, hvor underlæben den gør, at... Jamen, den bliver sådan lidt mere blød at se på, hvis man får underlæben på. Det er fedt med underlæben på, men det gør også bare, at den her aggressive kant, den her hajmund, eller hvad man kan sige, den ligesom bliver afdæmpet en lille smule, så... Jeg er sgu lidt i tvivl om... Jeg sagde mig godt nok lige lidt i tvivl om, den skal på igen. Der er én ting, vi mangler, Chris. Det er ikke noget med Lamborghini at gøre, men det har noget med... Min Audi. Lige præcis. Vi skal op og tjekke, om jeg har nogle fælge, der passer på Chris' bil. Så vi krydser fingre. Der er nemlig 50. Altså, der er sådan, det er sådan 50-50. 50%, om de passer. 50%, om de ikke passer. Ja. Yeah. Så ja, lad os komme op og få prøvet fælgene og se, om Chris han er heldig eller ej. Så er det jo så bare, om de er der i med bredden, ikke? Ja, det er jo så lige det, fordi de er ret brede, og Audi er... vi må op og tjekke. Jamen, hvor er det fedt, det der, Chris. Jeg synes, det kan et eller andet. Jeg synes, det er fedt. Jeg er sikker på det, der gør, det skaber sygt meget downforce på din bil. Du skal se, hvor lang tid den holder. Kan vi ikke lave en aftale? Det får lov til at sidde på, så må vi selv ryge af på motoren, okay. Eller hvad der sker. Det er en aftale. Så hvis folk de ser Chris' bil, så går lige hen... Og tjek om den her sidder på. Hvis den sidder på, så tag et billede. Og så tag Chris på Instagram. Og tag mig på Instagram. Chris' Instagram, den er her. Min står på skærmen. Hvis du spotter Chris' bil, så gå lige hen og tag et billede. Og se om den her, den er der. Og husk at tagge os. Kom nu. Åh, det er så typisk. Kom nu. Oh, let's go, Chris, nu kan du komme ind.
Og så er vi altså oppe i garagen. Det er ved at være noget tid siden, vi har filmet heroppe, og jeg kan mærke, at jeg savner rent faktisk at gå heroppe og lave noget content. Den helt store drøm, det er jo altså at få lavet hele hallen her til et stort YouTube-univers, hvor vi altså kan gå og lave biler. Vi kan have de biler, jeg nu har stående derovre, lined op. Vi får lavet et værksted her, vi får noget sofa-sortiment, vi får en fjernsyn op, vi får epoxy-gulv, Trolltex, lifte og så videre og så videre. Det er altså de helt store drømme at få lavet hele hallen her til et stort YouTube-univers, hvor vi altså bare kan gå og lave content og lave biler. Ja, og skabe en masse content til jer. Men det kræver en masse økonomi, og det er bare ikke der, vi er endnu med BF Lifestyle, desværre. Men man skal sigte højt, og man skal, ja, man skal drømme højt, og det er det, vi gør her på kanalen. Supran holder altså stadig her, og det gør den altså stadig, fordi at, ja, vi mangler altså lige noget økonomi på kanalen til, at vi kan få malet Toyota Supran. Det er altså næste proces med projekt Supran, det er altså, at ja, vi får bilen sendt over til en maler, og så simpelthen får malet hele bilen. Og det er jo altså den her super fede grønne farve, faktisk lidt ligesom Chris' bil, som Supran altså skal lakeres i, når tiden den kommer på et tidspunkt. Vi krydser fingre for, at økonomien snart kan bære det. For der er en del content i den bil her, og det er noget rigtig mange jeg ser frem til, det er noget jeg ser frem til, det er noget Chris ser frem til. Ja. Ja, så ja, stay tuned, det kommer på et tidspunkt, når økonomien altså kan bære det, så skal vi i gang med Supran. Nu har vi lige fået fælden ned, og vi har så lige opdaget, at det altså ikke er multihullet, så det er faktisk 5x114,3 hulmål, så det vil sige, at det passer altså kun til Supran her. Mm. Så det passer ikke på Audien. Nej. Men det man kan gøre, det er, at man altså får fræst nogle nye huller i det rigtige hulmål, som er 5x120. 112. 112, ja. Vold, det havde set voldhamrende nice ud. Ja, det havde set fedt ud til den. Med hulmålet til den der, så er det faktisk selve 1320. Så du ved, hvad du skal bruge 11-12.000 på nu? Jeg tror, jeg prøver at finde noget, der bruger til at starte med. Men Chris, prøv her, det biler kan, ikke? De kan tømme ens punkt. Det er lidt ligesom damer, de kan også tømme punkten. På flere måder. Jeg har ikke dame på, så jeg bruger pengene på bilen. Åh, okay, så hun... Ej, så det er bilen, der tømmer din punkt? Ja. Ja. Lige nok. Bilen eller computeren. Hvad siger du? Bilen eller computeren. Jeg har faktisk tænkt lidt på, at vi skulle have lavet lidt på Supramotoren i dag. Men helbredet, det er ikke helt godt i dag. Jeg kan mærke, at jeg har en ret hård dag i dag. Og det gør altså, at vi stopper her. Men meningen var egentlig lige, at vi ville have afmonteret turboen, vi ville have afmonteret ventildæksler og indsugningen herovre. Fordi at de ting, eller vi vil have afmonteret de ting, som altså skulle males, når vi når dertil med Supran. Så ja, men det bliver altså lige på et andet tidspunkt. Og igen, det kan også være, at vi venter med at lave de ting her, indtil at vi har pengene til at kan gå i gang med projektet, og så vi altså bare knaller fuld smæk på med content med Supran på det tidspunkt. Supran skulle have været malet for en del måneder tilbage. Så var maleren på ferie, det vil sige, at det var faktisk pladesmeden, der skulle have lavet bagskærmen i Supran, han var på ferie, hvilket gjorde, at det røg lidt på hold. Og ja, så kom der en masse andre ting, hvor at min økonomi altså ikke kunne følge med til, at vi gik i gang med Supran, så derfor har den altså stået på hold i de sidste stykke tid. Og ja, vi kæmper for at finde noget økonomi til projektet, for der er eddermame meget content i det projekt her. Og som sagt, så er det en af de ting, jeg glæder mig sygt meget til. Så ja, hvis ikke du er subscribet, så subscribe. Fordi på et eller andet tidspunkt, jeg kan ikke love hvornår, men på et eller andet tidspunkt, så kommer der en masse content med den bil her. Vi har en ting, vi skal unboxe her på kanalen, fordi at vi har fået en rigtig fed ting hjem. Så lad os komme i gang med unboxing. Nej, ikke sådan nogen. Nej, nej, det gør han ikke. Det gør han ikke. Rydde op efter ham. Ej, den er stor. Ej, det er sådan noget marmor nede i gang. Ej, wow. Det her, det er en BF Lifestyle pokal. Og hvad står der her? Der står årets kunde 2023 BF Lifestyle. Ej, var den fed. Synes, hvor er den fed? Den er mega fin. Prøv at se bunden også, hvordan det er lavet og sådan noget, sådan noget marmor og sådan noget. Det er da sygt flot. Prøv at tage den, Chris. Jamen, mange tak. Er den ikke fed?
Okay, det koster ikke. Kamera. Hvad er det? Nå. Den er sgu da fed. Den er mega fed. Hvis vi lige skal forklare, hvad pokalen her den går ud på. BF Lifestyle vil nemlig gerne hylde årets kunde 2023. Og hvad vil det sige at være årets kunde? Skat, hvad er årets kunde hos BF Lifestyle? Hvem vinder så pokalen? Jamen, det gør den, der støtter mest. Kan man sige det? På webshoppen? Dem, der har støttet mest i år. Ja. Så det vil faktisk sige, at den, der har været inde og købt mest på webshoppen, den, der har været inde på webshoppen og købt mest, vinder altså den her pokal. Og det er altså en tradition, vi kommer til at have her på kanalen fast. 2023, så starter vi i januar måned og frem til december måned, ikke? Næste år. Og den, der så har været inde og støtte kanalen mest det år, får altså den her pokal. Jeg tænker faktisk, det kunne være lidt fedt at køre ud og aflevere den her personligt. Jo. Og jeg tror, det gør vi også fast, skat. Jeg tror fast, så kommer vi til at, at køre ud og aflevere årets kunde 2023 på pokalen. Den kommer vi til at aflevere fast personligt til den person, der nu vinder. Det er lidt sjovt, og det er sådan et, du ved, igen for at lave et eller andet fedt, for ligesom at give lidt tilbage til dem, som støtter. Så jeg tror, der er mange, der sidder derude og rigtig gerne vil vinde den her pokal her. Det bliver ret. Den er mega stor. Den er mega stor. Så hvis du kunne tænke dig at være årets kunde hos BF Lifestyle, så er det altså bare at gå ind på webshoppen, der står her på skærmen. Og så støt kanalen, altså køb en masse merchandise. Jeg kan også lige skulle lige afslutte en anden ting. Vi kommer til at lave, fremadrettet kommer BF Lifestyle til at have vores eget årlige BF Lifestyle træf, hvor at man kan komme og udstille sin bil, og man kan komme og se mine biler osv. osv. Altså, der kommer meget mere om det her på kanalen, men det bliver virkelig, virkelig stort, og det bliver voldhammerende fedt arrangement. Og der kommer vi også til at have pokaler, hvor man kan komme og vinde BF Lifestyle træf. Søs fedeste bil. Traffic. Ja, vi skal lige finde ud af, hvordan vi lige formulerer det bedst muligt. Men der kan man i hvert fald komme og udstille sin bil, og så får man en første, anden og en tredje plads af de biler, der er fedeste træffet, og de får altså også en pokal. Så mere om det senere. Ja, mere om det senere. Det er noget, vi udvikler på, men det bliver super fedt. Med de ord, så tror jeg faktisk, at jeg vil slutte dagens video af med en fed pokal i hånden her. Så tusind tak, fordi I så med på dagens video, og så er der ikke andet at sige end live your dreams. Aldrig igen.